Det starter, da England og resten af Europa begynder at handle med USA. Og der bliver så skabt nogle forbindelser, handelsforbindelser. Og så ender det med en hel masse fra Danmark udvandrer til USA. Handlen og udvandringen, det går så ned i det, der senere bliver til kapitalisme, som især udspringer i USA. Og England ender så med udvandring fra England, ender så med at industriere, især USA, men også Europa. Og det ender så med at gå i Danmark, og det ender i kapitalismen, hvor især stærke handelsmænd sidder på al magten, især USA, de styrer, vi får der. Og kapitalismen går så over i nationalismen og i imperialismen. Og det er ligesom vigtigt at sige, at den her nationalfølelse, som får, det gør, at der udspringer fagforeninger og nationale fællesskab, som så igen udspringer til, at der i løbet af 1900-tallet bliver en samling af især Tyskland og Italien. De mange små stater, der råder der, det bliver så slået sammen, især på grund af militæret, som så udspringer af både nationalismen og imperialismen. Imperialismen leder også til en kolonisering, som også har noget med militær at gøre, hvor man fra et land, en nation, tager militæret, sejler ud i verden, koloniserer et område, og så kan man fra kolonien hente soldater, som man igen kan bruge til militæret. Samlingen af staterne i Europa, militæret og koloniseringen gør så, at vi får stormagter. Det er England, Ballerup, USA, Frankrig, Tyskland og Italien, som er de ledende stormagter i Europa. Samlingen af stormagter mod de andre stormagter gør i forhold til spændingen i Europa. Samtidig med kolonikrigen, den foregår i resten af verden. Det leder sig til Første Verdenskrig, som startede den 27. juli 1914, især i Frankrig og i Tysklands område. Yes. Og Danmarks vinkel på det hele er, at vi især får industrialisering fra land til by, hvor den enkelte mand tager til byen og arbejder derinde under strenge vilkår. De vilkår gør så, at vi især med Louis Pio får fagforeningerne, og det skaber så økonomien, det skaber så de partier, vi har i dag, som